Kan man altså få sådan et helt hus, kan man altså få sådan en 5-6 meter lang campingvogn, kan man altså også få billigt. Det er jo ikke alle biler. Det er ikke alle biler, der kan trække de helt store campingvogne, men der kan man få sådan et helt hus bagpå. En stor campingvogn på 1600 kilo. Det kan man. Der kan så altså trække... Ja, hvis man skal trække max, det vil så sige, så er det jo max campingvogne, så max vejer 1400 kilo. Der er altså nogle ting, bestik og mad og sådan, man har. Så der skal der lige nok være 200 kilo i overskud til ting inde i campingvognen. Nej, altså må man indrømme, der er forskel på tyske, gamle tyske luksusbiler og alle mulige japanske biler. Jeg tror Skoda, det var en jugoslavisk bil i gamle dage. Jeg ved ikke, hvem der ejer Skoda-mærket nu. Det kan være Kina. Jeg tror Kina ejer Volvo, tror jeg. Saab findes vist ikke. Ja, den her så alder, der er noget på fronten her. Der var noget der. Altså, jeg har ikke noget imod skoterbil. Man kan se allerede, der var noget med listeren her. Sådan en skal man holde sig væk fra. Der er allerede noget der. Noget rust, sådan nogle ting. Det er ikke nogen velholdt bil, den her. Nej, man skal gå op med sig selv, hvor meget gider man at betale i grøn ejerafgift. Så begynder de der Mercedes at komme. Så der er en Mercedes stationcar. Men de har så kørt sygt mange kilometer, mange af dem. Den skal altså synes om et år. Yes, Mercedes stationcar. Men der er så forskel på at køre i sådan en her Mercedes stationcar. Og så en Suzuki Alto. Det er altså en helt anden bil, der er det. Og der er sikkert også meget mere plads i. Den her vil jeg ikke købe, det kan du se allerede nu, der er slip. Jeg har kigget på de her, den ser også bulet ud bagpå og sådan noget. Nej, det er ikke en Mercedes, så jeg vil lige købe denne her. Men det kan godt være, at den kører rigtig godt, selvom den ikke ser så godt ud. Så max påhæng 1900 kilo. Den kan trække en kæmpe... Der var ikke engang specielt dyr, 6.000. Den kan trække en syg stor campingvogn. En stor campingvogn på 1.700 kilo. Eller 1.800 kilo. Yes, den kan trække en stor campingvogn på 1.800 kilo, hvor der er bestik for 100 kilo. Og en lille smule mad. Lidt bestik og tæpper og sådan nogle ting, så må man pille det ud, hvor meget man har kilo, 100 kilo i. Altså en campingvogn på 1800 kilo, det er så nærmest et helt hus. Det kan den. Den kan så trække mere end sådan en BMW 323, men det er også nej. Det er en BMW 523, ikke en 323, men BMW 5323'eren kunne trække 1800 kilo, men der findes selvfølgelig også 528 og 530. Ej, den her Mercedes, den er ikke pæn. Så skal man lige smide 5000 mere. Men det er så noget andet noget. Gamle tyske luksusbiler er så noget andet noget, de der japaner biler. Men så er det så dobbelt så meget i grøn afgift, at de kører et par kilometer mindre på literen, men til gengæld kan de jo trække langt mere, og plus de er bygget til at køre langt, de er bygget til at køre ned igennem de tyske autobane. Men sådan en Ford Mondeo er også en interessant bil for mig. Skal så bare være stationcar, det tror jeg er altså en god bil. En Ford Mondeo. Men der ved du, så meget er der altså ikke. Den kører så 12,8. Det så godt være en Mercedes kører 11, kommer et eller andet. Altså så sindssygt meget forskel er der altså ikke. Så den koster, altså så Mercedes koster 2.000 mere om året i grøn afgift. Det er 100 ekstra måneder, så det, altså det vi snakker om.
Vi snakker om 150-200 kroner ekstra om måneden i grøn afgift, plus køre et par kilometer mindre. Selvfølgelig koster det selvfølgelig også mange flere penge at få repareret en Mercedes end en Ford. Så der er også noget, der hedder uoriginal reservedel. Man kan få repareret sin Mercedes eller BMW, og så kan man bruge uoriginal dele. Så kan man også købe brugte originale dele, det kan man, men der er jo også noget med mange af de dele, der er også stjålet. Der er mange originale luk, de bliver vist stjålet, så bliver de ribet, for dele bliver, bliver solgt som reservedele. Det er selvfølgelig en fordel, hvis man har en, en brugt, så kan man få nogle billige originale reservedele. Det kan man også gøre, man kan købe sådan en gammel velholdt BMW 528i, og så kan man simpelthen skifte delene ud med nogle nye originale, så man finder nogle gode nye originale dele i god pris, så kan man simpelthen skifte lidt af delene ud stille og roligt på sin bil. Det kan man. Så får et fokus der, fra det er så heller ikke tosset, det kører så meget på literen. Det er altså kun benzinbiler, jeg har valgt 15, så vil det op, hvor den kører langt. Det kunne være helt, helt klart interessant. Men når de når det omkring år 2010, så begynder de altså at køre meget langt på literen, det gør de. Det kunne være en interessant bil. Jeg tror simpelthen, vi optager stadigvæk. Nej, det her, det er en, det kan man altså meget nemt tage til Italien med sådan en her. Og stor bagagerum også. Jeg tror bare, Ford Focus'en er en mindre bil end Ford Mondeo. Jeg ved ikke, hvor bred den er her. Nej, den er 1,84 meter bred. Den er altså bredere end en BMW. Til gengæld er den kortere. Den er 1,84 bred, den er faktisk rigtig bred. Den er mega bred, næsten 1,85 bred. Det er den. Men til gengæld er den ikke særlig lang. Det kan være, at den har et kæmpe bagagerum. Den har i hvert fald et bredt bagage, der er 1,84 meter bred. Den har nok, det har jeg ikke lige set på. Altså i denne her kan der jo nok ligge en springmadras med en, der er der i hvert fald 1,20 meter her. Og også 1,40 meter måske. Der kan nok ligge, måske sådan en her, kan der ligge en springmadras. En springmadras er 1,40 meter. Man kan selvfølgelig også gå all in, man kan lægge en boksmadras ind på 1 meter, sådan en med træramme. Man kan gå all in og så simpelthen lægge en lækker boksmadras ind. Hvis den er 2 meter lang, men det kan man selvfølgelig nok ikke gøre med bagsiderne slået op. Det er det, jeg tænker på, det er nemmere med en god springmadras, en god kvalitet, fordi så kan man slå bagsiderne op, og så kan man bøje springmadrassen, kan godt stikke op bagpå, at den ligger her. Så bukker man springmadrassen op bag sæderne, selvfølgelig ikke dækker udsigt, det kan den nok godt. Nej, nej, man skal nok ikke lægge sådan en boksmadras ind, fordi så kan man jo ikke slå bagsæden op. Det skal være sådan en køb en lækker springmadras og med et rulle under top, så lækker sover man altså lige så godt som hjemme. Kan man selvfølgelig også bare lægge to springmadrasser i, det kan man. Hvis der ligger 1,40, så har man, hvis man har telt med også, så kan man smide springmadrasserne ind i teltet også. Der kan man have en springmadras i bilen, og man kan have en springmadras i teltet, og man kan også gøre det omvendt. Man kan have en springmadras, og så kan man have en skummadras også ovenpå. Altså sådan en skummadras på 1,40 x 2 meter, som man kan bruge ind til telt. Det er altså lidt, sådan en springmadras, den er altså lidt tung at slippe rundt med. Så det kunne man gøre, man kunne have en springmadras i bunden. Og så i stedet for alle de der rullemadrasser, topmadrasser og alt det der crap, så kan man bare have en god skummadras og så med et rulledyne madras ovenpå.
Hvis man ligger og sveder meget, det skal man altså lige have. Det er ulækkert at ligge og svede ned i sådan en skummadras. Man skal have sådan et rulle. Jeg tror, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. En rulleseng eller en rullemadras, eller hvad fanden det hedder. Jeg kan ikke huske det der. Yes. Men det er en interessant bil. Det har jeg ikke lige lagt mærke til, hvor bred den er. Den er super bred. Super bred. Og til og grøn afgift, den er altså også billig. Det var billigt. Det er 200 og lidt over 200 måneder. Helt klart. Det vil være en interessant økonomisk også. Plus den kan ja, den kan trække en campingvogn på 1000 kilo. Der skal altså også lige være 100 kilo til 100-200 kilo til spisebestik og tæpper og sådan nogle ting, man altid har liggende i sin campingvogn. Skal man lige lægge, skal være 200 kilo. Man skal heller ikke gå lige op til grænsen, tror jeg. Det er nok godt at have 100 kilo op til grænsen. Ford Focus. Jeg troede så en Ford Mondeo var en større model. Det kan vi kigge når vi finder. Jo, der har vi simpelthen Ford Mondeo. Den er lige op over her. Så det er jo nemt nok. Lad os se hvor bred er den. Den er så 3 cm bredere, smallere, men den til gengæld længere. Ford Mondeoen er en 30-40 cm længere og 3 cm smallere. Men det er jo ligegyldigt, hvis den er så måske 3 cm smallere bagagerum. Det er ikke sikkert, den er det. Nej, det er en større model. Den kan trække 1450 kg. Koster selvfølgelig også meget mere i grøn, og det koster så dobbelt så meget. Yes, det er altså ikke meget forskel. Den er, Ford Focus'en er så 30 cm kortere eller sådan noget lignende. Den er 30-40 cm kortere, til gengæld er Ford Focus'en så bredere. Og det der får fokus kører meget længere på liter, så det er næsten for til sådan en fattig førtidspensionist. Men det skal man altså måle, hvad der er. Altså det, man kan ikke, man skal prøve at køre begge biler, hvad for en man bedst kan lide at køre i. Det er nok en lidt større bil det her, en Ford Mondeo er nok en lidt tungere bil og lidt større bil med lidt større motor. Til gengæld, der kan være, den ligger sådan lidt bedre, mere stabil på vejen. Og den kører lidt bedre med en høj last, kører den her måske mere stabilt. Den er bygget til at køre med lidt højere last. Det vil sige, det er måske en bedre bil til at køre langt i. Med en campingvogn og sådan ting. Det vil nok være. Det vil være bedre til at køre til Sydeuropa med en campingvogn. En Ford Focus, fordi motoren er, jeg ved ikke om motoren er kraftig, men det er bare en større bil. Den har 145 heste. Og det er en 2 liters motor, og det der Ford Focus var en 1,6 liter. Men det kan jeg sagtens have, 130 heste, det kan den da sagtens have. Nej, den har 115 heste. Men den kører meget, meget længere. Den er økonomisk billig, rimelig billig i grøn afgift. Den kører rimelig langt på literen, så den er bred, rigtig bred bil. Næsten 1,85. Og Ford Mondeoen var 5,80. Den er så 46 cm. Den er så en halv meter længere, så der er nok mere plads inde i de bagsæder og sådan nogle ting. Og højde 1,49. Hvor høj er en Mondeo? Ej, den er så lavere. Altså en Ford Focus er faktisk så højere, den er lidt bredere, og med det gengæld er den lidt kortere. Men det kan så være, at bagagerummet er bedre end det her. Det kan være simpelthen, der er mere plads. Det her bagagerum ser sygt stort ud. Det her bagagerum er nok noget af det største, man kan få. Grøn på den hjul, det er så også helt flat i siderne. Så det er der, hvor hjulene sidder her. Det er godt firkantet bagagerum. Man lægger de der bagsæder, kan jo også lægges ned.
det kunne være super interessant. Og så kun det 13.500, det vil sige, at man kan altså få noget, der er endnu bedre til 20.000. Ford Focus Station Car. Det var noget, der kunne være interessant for mig her. Altså, vi er ikke engang oppe på 15.000 nu. Altså, alt det her kan man få for under 15.000. Kan man altså både vælge mellem en BMW 323i, eller sådan en Ford Mondeo, eller en Ford Focus. Eller man kan også få en Mercedes Station Car, men sådan er altså kørt helt, så er det de allergrimmeste dårlige Mercedes. Der skal man altså op på over 20. Mercedes, man skal have en Mercedes, skal man nok lægge de der 25, så man får altså ikke meget brugt Mercedes for 25.000 eller 20. Der vil man altså få meget mere, hvis man får sådan en Ford Focus der til 20-25.000. En sådan en brugt Mercedes. Der er også sådan en Citroën Picasso. Nysynet. Det er 14.000 kroner. Og det er hos en forhandler, der får man købskontrakt og alt muligt, og de kan sikkert hjælpe en. Det er også stort bagagerum, her kan man så sidde, her kan man sidde op bag i med de der, så man kan sidde her med madras, en skummadras, der er klappet sammen. Man kan sidde i her med ryggen op og sin ben næsten strukket, tror jeg. Det kan man. Nu breder den. 1,75 breder, den er til gengæld, den er ikke særlig lang, der er kun 4,28. Ja, max påhæng 900, det er så for lidt. Det kan man altså ikke have en... Det er ikke meget, den kan trække. Det er bare sådan en lille bitte campingvogn. Så hvorfor man skal købe den, det ved jeg ikke hvorfor. Men nu har jeg optaget 1 time og 40 minutter. Og jeg tror, vi kan optage cirka to timer. Det er fordi, jeg har min skærm åben, der så optager en halv time mindre. Men når det kigger, så bare, altså mere jeg kigger på brugte biler, hvor mere får jeg også forstand på. Der er sådan en Forlix Kaufmann, den er fra 1994. Det er sådan en unge mænd, og den er også kørt i smadret der. Det er sådan nogle, mange unge mænd har haft den her, så de stylede den op, og så den er kørt i smadret. Og med spoiler, kunne se lige snart, det er sådan noget med spoiler på, så er det et eller andet 18-19-årig, der har haft den og ligger og kørt den i smadret der. Men den ser ellers pæn ud, den her, det gør den. Den ser ellers, kan Classic forsikres, det ved jeg ikke. Det skal man også lige finde ud af, hvad forsikring. Det kan også godt være, at Classic forsikres, den er fra 1994. At man kan købe en velholdt, lækker, gammel Mercedes for 1992, og så kan få en billig forsikring på. Jeg ved ikke, hvad det der Classic forsikring er for noget. Altså, den kan forsikres som en veteranbil. Altså, det skal man også sætte sig ind i der. Det kan godt være, at der er noget økonomi også, at købe sådan en velholdt bil, der kan køre som veteranbil. Man kan jo nok sikkert få en super velholdt BMW fra i slutningen af 80'erne, eller en BMW, eller Mercedes, mener jeg, eller Audi. Jeg har ikke kigget så meget på Audi'er, det har jeg ikke. Jeg har kigget så rimelig meget på BMW'er, men det har været de der diesel-BMW'er. Dem som de der taxamodeller, jeg ved ikke hvad de hedder, E320 og E340, jeg kan ikke huske alle de numre der. Så jeg har ikke kigget på. Der er også en Ford Focus 1,4 liters. Men den kører så kun 14,7 km. Det er så også for, den er fra 2002. Så den der skal man ikke købe. Så den der Ford Focus 1,6 fra 2006
kørt næsten 16 km på literen. Men det kan være, at det er samme model fra 2004-2006, samme model. Det er også nogle ting, man skal vide, hvornår de skifter model.